Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Hvis jeg glæder min video, kan lide dem, så like og subscribe. Hej og velkommen til Deadpool's Challenges her i uge 7. Jeg er en af de uheldige, hvor at min challenge ikke er kommet frem på Deadpool's computer, så jeg måtte låne mit barnebarns profil og har fået Deadpool til ham, og sammen virkede det heldigvis. Så prøv lige at følge med og se, hvad det er, man skal. Deadpool, please report to command. Lad os se, hvad den første challenge er. Okay, der står, man skal unlock Deadpool now by completing week 7 challenges. Og det vil sige, der er to jo. Og første challenge er, find Deadpools to pistoler. Lad os gå ud og finde dem. Der ligger en her ved Musels fødder. Sådan. Og så har jeg hørt, der er en herinde også ved Musels. Så lad os lige finde den. Og den er lige der. Sådan. Lad os gå tilbage og se, hvad challenge nummer to er. Challenge nummer to er at gå ind i en telefonboks eller et toilet og blive en af de største superhelte. Og jeg har valgt at tage herned lige bag Lazy Lake. Der er to toiletter. Sådan. Så er det spændende, om han kommer ud som Deadpool egentlig. Eller hvordan? Det gjorde han så. Yes, jeg kender en lille Matti på 4 år, som bliver super glad nu.